Danmark er på valg. Det piner mig rigtig meget i øjeblikket, at så mange børn og unge har det så psykisk dårligt. Og det er nærmest hovedtemaet i valgkampen. Og jeg spørger jo straks, jamen hvorfor? Er der ingen, der spørger hvorfor? Det virker som om, at mange politikere mener, at flere milliarder til psykiatrien er løsningen. Og det kan de blive ved at skændes om, og har haft rigtig mange år til at afhjælpe det problem. Og det vil da sikkert også hjælpe noget at få nogle flere milliarder. Men det løser jo ikke problemet. Det er vi efterhånden mange, der har fundet ud af, at det ikke kan løses på den måde. Så jeg spørger her, hvorfor har de unge det så dårligt? Det er uhyrlige tal, man kan hente fra statistikken. Hvor meget mistrivsel, angst og selvskade der er blandt børn og unge, og det vokser og vokser. Efter sigende så er det steget med 30% for voksne og 50% for børn over det sidste årti. Det gik mig så meget til hjerte at se en ung kvinde udtale sig i debatten her i torsdags på DR. Om at købe sig til interesse, omsorg og tid. Altså det gik lige i hjertet på mig. Det er altså der efterspørgselen er, hvis man spørger unge. Interesse, omsorg og tid. Hvor svært kan det være at vise interesse, omsorg og tid? Det koster der ingen penge. Og hvorfor skal det ligesom kun gøres af professionelle? Det kan alle gøre. Hun sagde videre, at mit hjerte bløder for dem, der har travlt med ikke at tage deres egne liv på den lukkede afdeling. Altså, en psykolog i programmet udtalte sig desperat, vi er et fucked up samfund. Altså, det svimler for mig, det er ligesom, man har accepteret den præmis. Hvorfor har vi accepteret det? Der må jo være en grund. Altså, hvorfor taler man ikke mere om, hvad grunden er? Så antages der, at unge er for pressede, og kravene skal sættes ned, og de har præstationsangst osv. Ja, fuldstændig korrekt. Men jeg kunne finde på mange andre grunde til, at børn og unge har problemer i dag. Jeg vil nævne nogle forskellige punkter her, altså, som jeg bare har taget lige ud af Carsten Bælk. Det kan være alle mulige andre ting også, og der er meget mere at sige om det her. Men hvad med at kigge lidt på det? Hvad med mangel på grænser i opdragelsen? Altså børn, der ikke får en stopper for deres attityder og dårlige opførsel, og er til pinsel for andre mennesker, for eksempel på en restaurant eller i det offentlige rum, og hvor man ikke aner, hvad man skal stille op, fordi forældrene er så lamme, og alle bare går videre og til sidst ikke ønsker at sidde på en restaurant med børn, der ikke har fået nogen grænser. Det er jo ikke deres skyld, det er ikke børnenes skyld. Ensomhed, hvor forældre har travlt med sig selv og deres egne ting, og deres egne problemer. Så er der skilsmisserne med sorg og skyld til følge, og hvor forældrene måske ikke får gjort opgaven godt nok med virkelig at flankere de her børn, og virkelig, jeg er ikke i tvivl om, at man gør rigtig meget for at afhjælpe det, men børn føler bare skyld, når ens forældre er skilt, og det er noget, man må forholde sig til. Det er altså ikke 1 uge eller 2 uger eller en samtale. Det kan tage lang tid, årevis, hvor man skal blive ved med at tale med dem og implementere sandheden ind i dem. Så er der det her med servicering af børn og unge, som fratager dem deres eget ansvar. Og det synes jeg bare, at det tit fremgår, at forældre ligesom bare servicerer børnene, og ikke ønsker at tage de konflikter med dem, hvis de ikke gider. Og selv at tage deres mad eller rydde op efter sig, eller... Jamen det er jo klart, altså føler de sig jo ikke noget værd, altså hvis ikke de får lov til at deltage og få den tillid betroet.
Så er der den her ligestilling mellem forældre og børn. Altså det kompetente barns misære. Altså at barnet er fuldt ud lige så kompetent som den voksne. Men det er de selvfølgelig ikke på hvilket som helst tidspunkt i deres barndom. Det bliver de efterhånden. Men de skal jo hjælpes hen ad vejen. Og der skal ikke være ligestilling mellem forældre og børn. Forældre skal ikke være venner med deres børn. Eller veninder med deres børn. Så er der simpelthen mangel på interesse og tid og omsorg, som vi hørte fra denne her unge kvinde i debatten. Jamen, hvis der er tid, og der er interesse, og der er omsorg, og forældrene sætter deres egne interesser til side, for at virkelig flankere deres børn og hjælpe dem og tale med dem og kræve noget af dem, jamen så får de et meget bedre selvværd. Så er der brug af de sociale medier og spil, som fylder alt for meget i børn og unges liv, som fremmedgør dem fra forældre og andre, som er til stede. Det kan man se på restauranter og alle mulige steder, hvor forældrene faktisk mange gange ikke magter at få børnene til at sidde normalt ved et bord og samtale, uden at de lige skal have deres lille telefon med. Det er jo et totalt skråplan. Det er ikke noget, der bygger op omkring et barns identitet, eller en ung for den sags skyld. Og også det stress, der er omkring de sociale medier. Altså hvor jeg på et tidspunkt så en ung, som skulle svare på alle mulige forskellige sociale medier, som hun var på. Og til sidst så blev det simpelthen sådan en stressfaktor, at hun ikke nåede at få svaret alle de her mennesker, som forventede et svar. Det er et pres. Så er der presset på det seksuelle område for at leve op til de andres præstationer. Har du prøvet det? Har du prøvet det? Har du prøvet det? Sex med mange partnere, sex uden kærlighed, sex uden forpligtelse, svigt, og deraf følgende kærestesorger, aborter. Der er mange ting, dårlige ting, der følger med. Den frigørelse på det seksuelle område. Så det bør man kigge lidt ind i og vejlede sine børn til, at de faktisk er mere værd end det, end at bare kaste sig ud til hvem som helst. Det lider de under. De får nogle sår på sjælen. Det gør de. Så er der deciderede identitetsproblemer. Altså det er jo ikke længere afgjort, hvilket køn du er. Eller hvad du ligesom er til. Og hvad der er normalt. Det er klart, at børn og unge de flyder rundt i et åbent rum, uden noget, der er normalt eller afgjort. Og det er dog en sund bund at have. At der så kan være forskellige divergenser og forskellige ting, man kan vælge sig ind på. Det skal jeg slet ikke komme ind på her. Men der er dog noget, som er det mest normale, om jeg må tillade mig at bruge det fyord i dag. Og det vil hjælpe unge mennesker, så de ikke ligesom skulle hele tiden finde ud af, hvilken identitet har de nu. Føler de sig nu som en kat, eller en alle mulige mærkelige andre ting, som man har hørt. Og det er selvfølgelig at karikere det lidt, men jeg tror, det vil være så godt at komme lidt tilbage til noget af det, som er lidt mere jordnært og er lidt mere normalt. Så er der total mangel på fred og ro og forudsigelighed i et hjem. Der er kaos, der er skænderier, mor og far skændes, børnene råber af hinanden. Det er et meget, meget dårligt miljø at vokse op i. Og det skal man som forældre sørge for. Man kan lade være med at skændes, når børnene er der. Man kan tage hold. Der er noget, der hedder at tage hold, når ens børn er der. Så er der alt for meget selvoptagethed og alt for meget selvdyrkelse helt fra lille af, hvor man dyrker idoler. Helt fra lille af, så skal små børn stå og se på de her idoler, som de ligesom skal ligne. Og det er et enormt pres på en ungdomsgeneration, at de ikke synes, de er gode nok. De har ikke den rigtige krop, de har ikke den rigtige intelligens, de
falder uden for gruppen, og der bør man altså også bare tale med sine børn om, at prøv at lave noget fornuftigt, og kig lidt væk fra dig selv, og lad være med at studere så meget på dig selv, fordi det er også en ting, man skal finde sin identitet som barn og ung, det er klart, men det kan også overdrives. Ja, og så tror jeg allerede, jeg har været inde på det her med altså mangel på krav i hjemmet til deltagelse i opgaver, som man føler, man er vigtig, så man er med til at opretholde livet og hverdagen for en familie. At det ikke er bare mor og far, der går på arbejde og servicerer med det hele, og hvor mange lommepenge kan jeg nu få, men at man faktisk selv bidrager til madlavning, til rengøring, til indkøb, til alle de ting. Og det skal der bare være plads til, fordi det er også noget, der sætter den unge i stand til at klare sig selv, når de så flytter hjemmefra. Så jeg synes, at man bør mane til noget selvrensagelse for os som forældre. Det er ikke kun staten, der løser alle problemer. Man kan da virkelig spørge, falder det ikke tilbage på hjemmet? Altså, hvordan mine børn er, har det ikke noget at gøre med, hvordan jeg har opdraget dem? Hvordan miljøet har været i det hjem, de er vokset op i? Det er ikke staten, der skal løse alle problemer. Det er ikke statens skyld, hvordan det har været hjemme hos dig og mig. Ja. Jeg tænker sådan her, at samfundet har jo taget de fleste af vores penge. Og de har forvaltet dem tosset mange gange. Men det løser jo ikke de unges problemer, at vi står med hænderne i skødet og tænker, at samfundet må løse alle vores problemer, fordi vi har givet samfundet vores penge. Så må vi jo selv tage affære, og det nytter jo heller ikke noget, som man ser mange gange, at forældre er så afmægtige, at de glæder sig nærmest til den næste diagnose, deres barn får, så de kan dulme deres egen samvittighed og få det bort fra dem selv. Og det forstår jeg godt. Det er ikke nemt, men der er altså for mange børn, der lider. Der er for mange, der bliver diagnosticeret med alle mulige ting. Og det er altså et samfundsproblem. Jeg synes, det er på tide, vi vågner op. Og nu går Danmark til valg her den 1. november om 14 dage cirka. Danmark går ikke bare til valg. Danmark er på valg. Danskere er på valg. Imellem håbløshed og gudløshed, fortvivlelse og angst, og modsat fred og glæde, fremtid og håb. Det er det mindste, vi kan give vores børn, i stedet for at fylde dem med alle mulige skrækscenarier for fremtiden. Så skal der være en glæde og en fred, som forplanter sig i de børn, og som gør, at de får mod på livet og fremtiden. Så ja, det var egentlig det, jeg havde for nu her. Og så vil jeg lige spille en lille video fra, jeg har altså nogle virkelig dygtige børnebørn. Og en af dem, han hedder Josef, ligesom min søn, hans far hedder. Og han har lavet en sang, som jeg tror også kan give noget fred og håb. Så tak for nu. Tak fordi du lyttede med. Man tænker på sin fortid, der meget man vil fortryde. Man tænker på sin nutid, hvor skal det bære hen? Og venter på sin fremtid, og håber det måske bliver godt igen. Hvad svaret er mening med alt? Er der en grund til man lever? Hvorfor er man så tom? Man føler i et hul, som aldrig bliver fyldt. Glemmer sin hverdag og dulmer det helt. Hvor den Gud, som kan rense dig indeni? Hvor er den Gud, som virkelig sætter fri? Hvor er den Gud, som har skabt dig og kender dig?
så ønsk dog kun det, at hengive dig til ham. For jeg ved, han er den du mangler, og jeg ved, han følger dig op. Han har taget din skyld på korset, og det er ham, som kan gøre dig glad. Du tænker på din fortid, ja, der er meget du vil fortryde, og tænker på din nutid, men ser dig ikke tilbage. Du venter på din fremtid, for du ved, at han har gjort det godt igen. Du venter på din fremtid med glæde, for du ved, at han har gjort det godt igen. For jeg ved, han er den du mangler, og jeg ved, han følger dig op. Han har taget din skyld på korset, og det er ham, som kan gøre dig glad. Ja, for jeg ved, han er den du mangler, og jeg ved, han vil følge dig op. Han har taget din skyld på korset, og det er ham, som kan gøre